Kronborg Slot. Fantastisk. Og vi er her med Michelle og Angelique, Tulle og det hele. Det er hyggeligt. Vi skal ind på slottet og se slottet, Luna. Så er det Kronborg Slot her med ungerne og nogle venner fra Holland. Kanonerne, det er virkelig et flot sted. Jeg skal overskåret. Hov, Tulle. Købte du overskåret til mig? Mor er lige nu lidt bange, fordi der er kanoner, og de kan kravle ud over voldkraven. Det er vanvittigt. Okay. Nå, men her. Se, Luna, vi har alle de der store kanoner bag. Skal vi lige have et billede med? Ja. Kronborg Slot. Ja. Åh. At the small horses. Skal I også op på de store? Det er det. I skal gå ind af det sorte øje. Ja, the black eye. Tør vi det her? Ja, gyser. No problem. Stil. It's cold. Det er den ensomme drage, the lonely dragon. Er det flot her? There's a monster. Stille. Det er hundehovedet. Det er et hundehoved. Det er alt senere øje. Det er en basilisk. Monstrum larve. What is that? Så er der to frække prinsesser, må der ikke bare hoppe og slås i sengen. Julie og prøver, men de der to prinsesser, det er jo helt umuligt. Altså, et kæmpe ildsted lige her, baby. Og så dansede prinsesserne og prinserne rundt her, mens kongen og dronningen måske også sad og så på. Nej, prinsesserne løb ikke rundt. Prinsesserne dansede. Ja. Stella og Luna, der er gemmeleg herop. Hvor er I gået hen, piger? Hvor er I? Er I kravlet opad? Ja, vi befinder os her på Kronborg. Ja. Der er lidt monsterudstilling, og der er lidt katakomber, og det bliver uhyggeligt, og vi har været oppe i Riddersalen. Nu synes jeg bare, at det hele går rundt og rundt og rundt. Og hvor er børnene? Ja, Thank you.
siden af riddersalen. Men intet spor. Ja, altså, og det der skete, det er Lune også væk. Og så løb du bare ned til hende. Hvor blev Lune af? Hvad var det? Var det enderne, der var dernede? Ja. Stella, du passer også lige på, at du ikke falder ned i det mørke vand. Det mørke vand. Det grønne vand. Ja. Kom, vi skal have noget frokost, Stella. Skynd jer nu. Der kommer soldater derhen og henter jer. Åh, Stella sætter fart. Fantastisk. Tulle can also. There's an old Dutch play. I hope that I can. Of course you can. Tulle kan også. What? I'm impressed. Yes. I'm a little impressed. Ja, men så vi nogle nye talenter herfra. Vi skal videre på Kronborg, og vi mangler stadig tunnelerne. Vi skal lige se. Prøv lige at se. Even I can do it. Oh my god. You look okay doing this. What the fuck? I used to do it as a kid, so it's easy. Yeah. Ja, så skal den lille lære lidt kultur her på Kronborg Slot. Julie, se hvor dygtig hun er. Og hun var ikke klar. Det var snyd. Så bliver det lidt uhyggeligt. Vi går nu ned i de mørke tunneler. It's going to be very scary. Stella og Luna, I må ikke blive væk her i tunnelerne, vel? Det er endeløse gange. Jeg kan ikke finde jer. Ikke noget kug falder ret. Oh yeah. More tunnels. Luna. Luna. Det var ikke far. Det har jeg. Nej, det er ikke. Hvorfor er det ikke åbnet for mere end det her? Stella, skal vi ikke lege gemmeleje? Så gemmer du dig herinde, og så prøver vi at finde dig. Jeg skal altså have et billede af Holger Dahl. Vi har lige fået her. Pia! Stella, kom! Af sig selv. Luna, hvad var det, du sagde? Du må da ikke lade dig. Nu kan du vinde igen. Stella, her. Ja, vi føler os helt beskyttet. Vi ved ikke. Vores spørgelse er noget, har fulgt efter os her i tunnelerne. Det hele er meget mystisk. Vi kan ikke finde ud. Hvordan finder vi ud, Stella? Der er næsten ikke noget lys. Er vi bange? Nej, der er lidt lys. Hey, jeg så nogle mennesker her. Måske nogen, der kan hjælpe os på rette spor.
Hvor stille. No light. Now we're talking. Luna? Stella? Prøv at se her. Løb, Stella. Nu bliver det spændende. Vi er komplet i mørke. Nu stiller det lidt uhyggeligt. Ja, her er vi i de mørke tøjler. Vi er farvet vildt for resten af gruppen, men vi har noget lys. Everything you have to investigate. Okay. Everything has to Anthony? Er I nede under? Jeg vil også dernede. Kan I se mig? Ej, kan I komme dernede? Vi kommer ned til jer nu, men vi er faret vildt. Vi kan bare hoppe gennem hullet. Kan vi jump? No. Hvordan kom vi dernede? Yeah. Vi går her og laver spøgelseshistorie, så går vi bare. Nu går vi lidt dybere ned i hulerne. Find the head. I see. Luna, hvor er Luna? Så hernede, Luna, der var alle soldaterne. No, it's not a day. No, it's a day. He's crazy. Very funny. Nå, der er hullet. Ja, ja, men vi kunne se den her pæl. Det kunne vi se op. Ja. Hvad vil du kalde det? Cut. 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 Vi kalder det hul. Nej, det er kun, man går rundt og så op igen. Just go back. Ja. Så må vi sige det. Det er sådan, ikke? It's a dead end again. Oh my god. Ja, det er de mørke katakomber. Under Kronborg, det er meget uhyggeligt. Vi ved ikke, hvor vi kommer hen. How to find out? It's impossible. Okay, vi skal ud. Vi skal ud! Er der nogen, der ikke kan finde ud? Lige nu har jeg 0 børn. Der er en kæmpe diller her! Stelly, hvor er du? Stel ikke. Du må ikke løbe fra far. Stel er kommet på en omkring. Se, du kan bare løbe den vej. Og så, når du har taget til 10 minutter. Så, okay. Hvad vil du? Det her kan jeg godt lide. Jeg må have blivet væk på mystisk vis, eller vi skal nok måske finde hende herinde i mørket. Jo, vi kan godt.
Det er jeg enig med. Oj! Luna, prøv at komme, der er sådan en... Der skete ikke noget, Stella. For altså, så viser du vej, Stella. Kom, så du ser. Kom. Jeg er lige bagved dig, Stella. Ja, her under Kronborg, de dybe huler, de dybe tunneler. Vi ved ikke helt, hvor vi skal hen. Jeg tror endelig, vi har fundet det rigtige spor. Ej. Vi kommer aldrig ud herfra, hvis vi ikke finder udgang. The ghost from Holland. Der var altså jo et spøgelse her. Og probably the shit. Yeah. Exit. Står du der og griner, eh? Står du der, lille Stella, og griner? Var det uhyggeligt? Var det lidt spændende? Vi skal nå ned igen en anden dag. Det var Kronborg Slot. Der er noget derinde, Stella. En mørk skikkelse. Se, Stella og Luna, alle kanonerne deroppe, der kunne holde svenskerne væk fra Danmark. Så kunne man skyde ordentlige kanonkugler ud der, hvis der kom trolde eller svenskere. Kan jeg godt sige dig.